det er faktisk samme, fuldstændig samme virkning her. Ja, det er da oplagt at lave en live remake. Og så var det jo fascinerende, at det var Finara, der spurgte, fordi jeg havde lige været inde og se Underverden, og det var jo en film i en helt anden genre, så det var sådan en spændende kontrast. Jeg var nede og se noget af filmingen ved Bondehuset, og møde alle de her folk fra crewet på filmen her, altså, som havde et forhold til vores tegneserie. Altså, ja. Enten de nu lavede lys eller lyd, eller var skuespillere. Det synes jeg, det var sådan lidt benovet over.